Hejsa folkens, og velkommen tilbage til endnu et dejligt afsnit. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sige det sådan, men det er sådan, det er, og sådan blev det sagt. Og vi skal simpelthen i gang. Vi skal jo have givet lidt mere gas på det her. Vi skal have opgraderet det her møg her. Vi skal jo helst op på den her, og vi skal have skaffet lidt kover, og det har vi jo... skal vi se, hvad havde vi egentlig? Havde vi egentlig noget af det? Havde vi noget kover liggende et eller andet sted? Var det kover, der? Det var jern. Det var jern, det der. Vi skal lige over til vores... til vores lille kover mining facility og hente noget mere dejligt lækkert kover. Det er jo herovre, det er. Det er jo herovre, vi samler og miner kover. Indtil videre i hvert fald. Indtil det går dødt på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker, de er vel ikke... Man kan vel ikke blive ved. Men det kunne også være meget fedt, hvis man kunne. Og så simpelthen få lavet noget, noget conveyor belt ting herovre. Men det kommer nok senere hen, tænker jeg. Der kommer nok noget mulighed for ligesom at udvinde noget kover automatisk på et eller andet tidspunkt. Det kommer. Men først og fremmest, så skal vi have givet gas på den her base. Vi skal simpelthen have opgraderet møget, så vi bliver lækre, dejlige og fantastiske. Simpelthen, det skal bare spille det hele her. Vi samler sgu også lige noget brændsel her, så vi har noget til vores, strømforsyning her. Det skal vi også have op at køre. For jeg kan se, at vi har den der, den kører, der er strøm på det hele. Men den er ikke blevet forbundet nu. Det skal vi også lige have klaret. Jeg skal lige se her, hvad var det, den skulle have for at upgrade. Vi skal have noget jern, vi skal have noget det der, vi skal have noget af det der. Så skal vi ikke bare gøre det til at starte med. Lad os lige få noget copper wire her. Eller ikke noget copper wire, noget copper ingot her, for vi lige lavede. Så laver vi altså lige en masse af det her wire her, sådan her. Vi laver lige en god chat. Wow, nej, så vi har også nogle egen ingot, dem får vi altså også lige smidt ind, sådan der. Så har vi nemlig det på plads, så kan vi lave noget iron rod og noget iron plates, baby. Hvor nice. Sådan der. Så får vi også lige lavet lidt iron plates, så vi kan få opgraderet vores lille lækre base her. Det burde være nok til det. Det håber jeg i hvert fald. Vi har i hvert fald det hele på plads her. Det ser super godt ud, det der. Lad os se. Iron platings. Ind med det. Og vores lækre rør her. Og så har vi også lige vores wire her, for vi skulle også lige opgraderet der. Sådan der. Upgrade, mand. Oh ja. Congratulations. You have unlocked scanner stone. New buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. Oh yes, vi har en masse dejlige ting her. Hub upgrade, conveyor belts, note. Og vi har fået noget nyt power pole. Det er jo sådan en power pole, der gør, at vi kan koble flere ting op. Så det er måske en meget god del lige at få den op at køre her. Hvad er det, vi mangler? Vi mangler selvfølgelig sten. Det var jo det. Vi skal bruge noget concrete her. Noget limestone, så vi lige ud og finde her. Hvor har vi det henne? Der var noget der. 260 meter. Ved du hvad, skal vi så ikke lige... vi fik så altså lige sådan en robot der, så kan vi gøre det med det samme jo. Lad os se, portable miner her. Har vi det hele? Vi mangler lidt... hvad er det? Cable vi mangler. Det skal vi lige have fikset. Vi laver lige noget cable, guys. Og så får vi altså lige lavet sådan en... Nej. Vi skal bruge noget mere cable. Jeg tror, vi skal bruge lidt mere. Skal bare lige have. Du ved. Skal bare lige... Og det er måske... Er det kort? Vi skal bruge den der. Okay, yes. Få lige lavet sådan en der, så kan vi lige lave en enkelt to af dem, sådan der. Så tror jeg, vi har det hele, guys. Så burde vi kunne få lavet sådan en mining robot, fordi så kan vi lige så godt tage den med hen med det samme. Og så mangler vi selvfølgelig kobber kabel. Ah, men altså, hvad skal der ske? Nå, vi får lige poppet noget ingotin her. Så laver vi lige noget wire. There we go. Det, forhåbentlig er det nok. Please, lad det være nok. Ja. Sådan der. Så hapser vi lige den. Og så sender vi lige en search ud. Det var herovre af. Super nice. Vi får lige byttet den ud der, og så får vi lige smidt den ind i denne her. Sådan der. Og så løber vi lige over her. Og så skal vi lige se, hvor var det henne. Det var herovre. Åh, det er lige der. Nice, mand. Så får vi lige sat den robot op med det samme, nemlig. Fordi så har vi den kørende. Så kan den stå og hygge sig lidt. Og samle en masse lækker limestone, så vi laver noget concrete, så vi får... Forhåbentlig kan vi få opgraderet vores base en lille smule mere her. Det kunne være mega lækkert, hvis vi kunne det. Så hvis vi sætter den der, så lige med den
den står og hygger sig lidt, så samler vi os lige noget manuelt her. Så vi lige har bare en lille smule her. Var det 12, 14? Jeg ved sgu ikke, hvor mange vi skal bruge her. Samler vi lige 20, 25 stykker. Cirkus. Sådan der. Det burde være nok indtil videre. Så løber vi lige tilbage der. Så får vi lige sat noget strøm på vores maskineri der, fordi det er jo den nye, vi har fået. Det er jo sådan en power converter ting, tror jeg nok, den hed. Hvad var det, den hed? Den hed Power Pole. Det var det, den hed. Fordi den der Power Pole, den gør nemlig så, at vi kan koble fire ledninger op på en af de her Power Poles her, så vi kan fordele strømmen lidt rundt til de forskellige ting her. Jeg håber altså også lidt, at vi på et senere tidspunkt får noget bedre strøm, fordi denne her lige nu, jeg tror ikke, den er så god til at lave så meget strøm, når vi får flere ting op at køre. Men vi kan jo altid lige prøve. Vi sætter lige en power pole her. Vi skal lige have lavet en gang concrete, kan jeg se. Det var det, vi lige manglede. Så der laver vi altså lige alt, hvad vi overhovedet kan, sådan der. Så smider vi lige en power pole op. Den tænker jeg, den sætter vi der. Så burde den være fin. Og den kobler vi til på den der og på den der. Skal vi se her. Så burde det køre. Det gør det ikke. Vi skal lige have sat strømmen på her. Sådan der. Så er der strøm på den der. Det er super lækkert. Og hvor meget kører den med den her 40, hvor der vi smider skulle lige det her ind. Sådan der. Så har den masser af strøm at arbejde med. Fordi den her, den gør så nu, at vi kan tage vores ressourcer her. I kan se, at vi har ingot, og vi har alt det der andet der, og hvad er det for noget? Det er kover, det der, der har vi den der, smid vind der, så kan den stå og køre nemlig, og så kan vi samle op senere hen, fordi så kan den stå og arbejde lidt med det, og så er det så meningen, at man kan tilkoble noget, hvad hedder det der, conveyor belts, dem kan man altså sætte herude, og få dem til at køre ud. Det bliver super nice, når vi får det op at køre, så det hele det bliver automatiseret på den helt rigtige måde her. Men hvad skal vi se? Build hvad står der? Constructor to auto... Hvad står der? Automate production of simple parts. Ja, hvad skal vi bruge her? Den skal bruge noget. Hvad er det der for noget? Det er noget reinforced iron plate. Og den der, dem har vi. Det er super. Så vi skal bare lige have lavet noget reinforced iron plate. Lad os se her. Hvor har vi den her med? Iron plate der. Reinforced iron plate, den skal bruge. Screws, okay. Og hvor mange skal den bruge? At dem, den skal bruge 24. Så dem laver vi altså lige en lille smule af her, sådan der. Og så har vi til en. Ej, det er lidt noget møg, det der. Det er lidt noget øv. Alright, hidan. Men så har vi jo vores jern her, vi lige har sat op her. Den går vi altså lige over og henter her igen. Vi har dem der. Very nice. Så burde vi godt kunne lave lidt flere. Ellers må vi lige over og hente lidt mere jern derovre i vores robot her. Screws, hvad skal de bruge? De skal lave de der rør der. Okay, dem får vi lige lavet her. Så laver vi lige en god gang rør her. Vi lægger rør ind, så det... Dårlig joke, I know. Sæt jer ned, I know. Sådan er det. Det skal der også være plads til. Der skal også være plads til dårlige jokes her. Jeg skal bruge noget iron plate. Jeg ved ikke. Det er bare mig, der er dårlige jokes. Master der, sådan er det. Så har vi den, tror jeg. Så burde vi egentlig godt kunne lave den. Det kan vi også, kan jeg se. Og vi skal have fundet et godt sted at sætte den op. Jeg tænker lidt, vi sætter den her op. Fordi så kan vi lige tilføje lidt conveyor belts imellem dem her, uden at det bliver for voldsomt. Skal vi se her. Den kommer ind der og ind der. Og mangler lige det her med... synes man mangler lidt et godt overview med hensyn til at sætte dem her. Det er sådan lidt... Jeg kunne godt bruge noget, en bedre måde at gøre det på, end det her. Fordi det her, det kan godt være sådan lidt... kind of forvirrende. Kan vi sætte den... Hvor sidder den bedst her? Men altså, så sæt den der. Vi sætter den der. Og så håber vi på, at... ja, det var så ikke helt så... pænt. Det er lige meget. Det betyder ikke noget. Vi får lige koblet den på her. Sådan der. Så har den strøm. Det er super lækkert. Og så skal vi se. Kan vi lave de der conveyor belts endnu? Det tror jeg ikke, vi kan. Det er først ved næste upgrade, så lad os lige se, hvad den kræver her. Lad os lige få det luret her. Vi kan jo lige så godt gøre det. Få det klaret her. Vi skal bruge noget concrete. Vi skal bruge noget reinforced plate. Dem der.
Og dem der. Okay, vi skal faktisk bruge rimelig meget. Lad os lige komme hen og hente noget jern til at starte med herovre ved vores lille robot her. Så kan den få lov til at stå og smelte det stille og roligt. There we go. Og så ved jeg ikke, hvor meget kår vi har liggende. Det skal vi altså også lige tjekke op på. Smider vi dem ind der. Dem her, de rører herind. Hvad er det der? Det er limestone. Har vi noget kår liggende herinde et eller andet sted? Det har vi ikke. Hvad har vi her? Vi har noget kår der. Super nice. Så den får lige lov til at køre der. Imens. Og det vi gør, mens det her det lige kører stille og roligt, så løber vi altså lige ned og henter vores limestone. Vores første batch, som man kan sige, af limestone her. Så vi ligesom kan få det op at køre os, fordi så har vi i hvert fald 100 units af de her limestone, så skal den få lov til at stå mine efterfølgende efter noget mere. Men det kunne være super fedt, hvis det her det allerede nu var automatisk, men det tager nok lidt tid. Jeg kommer sgu nok til at løbe frem og tilbage et par gange, inden vi får det her automatiseret på den helt rigtige måde her. Så lad os lige døbe ned her. Der er lige noget mad her. Haps, sådan. Så har vi lidt til at heale os med, i tilfælde af, at vi også skulle rende ind i nogle fluer. Det vil være lidt nederen, men hey, that's the way it is. Men lad os komme ned med limestone'en her, og få lavet den, så vi kan få lavet noget concrete. Og når vi får lavet noget concrete, så skal vi lige smide noget kover i, fordi så tror jeg, så er den på plads nemlig. Sådan der, så får vi lige smidt det ind. Sådan der. Var nice. Sådan der. Så har vi concrete, ikke? Så er den på plads i hvert fald. Det har vi nok af. Super. Og vi skal bruge noget cable. Og vi skal bruge noget reinforced iron plate. Og nogle iron plates. Lad os lige se, hvad var det, den skulle bruge for at lave de der reinforced. Vi skal bruge nogle skruer, og vi skal bruge nogle iron plates. Okay, super. Dem henter vi lige herover. Tager vi lige den der. Sådan der. Så løber vi lige tilbage her, for det på plads. Så laver vi lige nogle iron plates. Dem laver vi lige en hel masse af her. Vi laver det hele. Så vi har nok i hvert fald. There we go. Og hvor mange af de der reinforced ting skulle den bruge? Den skulle bruge to. Lækkert, mand. Så har vi lige til det. Bare wow, nej, så burde den være der. Den der. Så skal vi bare have lavet nogle almindelige iron plates og nogle cables. Vi skal lige have lavet nogle cables her. Hvor har vi dem? Dem har vi der. Og det vil sige, at vi skal bruge noget copper ingots. Så skal vi også lige have lavet, så vi kan lave noget wire. Så var nice. Sådan der. Og så laver vi lige dem der. Og så kan vi lave dem der. Ah, men altså, det er jo sådan en helt opskrift, vi bare skal igennem for at få plads til det. Ja. Har vi så det, vi skal bruge på den? Så har vi cables, vi har den der, så er det bare iron plates, vi skal have lavet, så kan vi opgradere det her endnu en gang. Jamen, hvor er det lækkert, mand. Det kører bare derudaf. Sådan der. Så burde vi kunne få lavet lidt iron plates. Jeg ved ikke, om det er nok det her, men jeg håber det lidt. Vi har 18. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvor mange der var, vi skulle bruge, men lad os lige tjekke det op. Op på det her. Lad os se, har vi så nok til den? Vi skal bruge lidt mere. Vi skal have noget mere jern. Så vi skal lige have den her robot til at hente lidt mere op. Der vi gå. Sådan. Og så skal vi lige have lavet en masse af dem her. Det er sådan en hel proces, det her, mand. Altså, man kan virkelig blive grebet af det her spil her. Det er virkelig I need to nerd a bit. Det er virkelig sådan et nørdespil, det her. Jeg elsker det, mand. Det er fantastisk. Kæft, mand. Det er jo kind of crazy. Lad os se. Har vi det her? Ej, vi mangler stadigvæk, mand. Hvor mange var det, der var? Skal vi se her. Vi har 54, så vi skal bruge 75 cirkus. Giv vi lige gas på det her. Får vi lige lavet alt, hvad vi har her. Stille og roligt. Kom nu. Lidt hurtigere, tak. Det kunne være mega lækkert. Iron plates har vi nu 20 af. Vi prøver lige, for vi lige fikser det her, så vi kan få upgradet her. Hvor mange har vi så? Ah, vi mangler. Jamen det var, oh my god, mand. Det er bare Minecraft om igen, det her. Mangler en. Oh no.
Sådan der, guys, så kan vi simpelthen opgradere det her. Og vi skal have noget, vi skal have nogle af dem der. Og vi skal have noget concrete. Og vi skal have noget wire. Og så skal vi have nogle steel plates, dem har vi der. Så kan vi opgradere det her en gang til, mand. Sådan der, mand. Wow, ja, det er lækkert. Vi får nogle nye bygninger, new parts. Congratulations. You have unlocked new buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. Hvad har vi fået her? Åh, vi har fået noget conveyor belt, guys. Objective. Hub upgrade, additional power. Åh, hvor er det lækkert. When planning the construction of buildings, note the placement of conveyor belts. Kan vi så køre det imellem her? Caution. Overloading the power network guarantees suboptimal performance. Vi mangler iron plates. Vi mangler iron plates, guys. Vi skal have nogle iron plates her. We need that. Så kan vi simpelthen få lavet et conveyor belt imellem de her to her. Åh, det er jo mega lækkert. Så kører den i hvert fald nogenlunde semi-automatisk. Og det kan vi egentlig godt lide. Det kan vi godt lide. Fordi så skal vi ikke bekymre os så meget om det. Så lad os lige få smidt den op her. Der. Der. Hvor er nice. Sådan der. Ja. Ah, men hvor er det lækkert. Så kan vi lige se, hvad kan vi få den til at lave herinde. Vi har nogle recipes her. Vi har iron rods, og vi har cable og biomass og alt det andet. Så vi laver nogle iron... vi laver sgu nogle iron plates. Det tænker jeg, det er nok noget, vi kommer til at bruge løbende her. Så har vi noget iron over her, og så kan vi smide vores kobber ind bagefter. Og få det op at køre, hvor der er. Vi gør lige noget andet. Vi tager lige noget jern herover i stedet for. Sådan der. Så smider vi lige det ind, så kan vi få en ordentlig stack af det her iron plates op at køre. Det tror jeg er måden, vi gør det på her. Vi smider lige 100 stykker ind her. Sådan. Og så kører den der, den kører, det er super. Hvad med biomassen her, hvordan ser det ud? Har vi nok brændsel på det her? Vi har 52. Sådan der. Vi lader den der brænde ud, fordi jeg så lige, at man kan lave noget biomass. Noget bedre biomass her. Vi har noget wood her. Nice. Lad os da lige få fikset det. Hvor meget koster det? Det koster for 25 dem der. Nej, det er ikke den der. Det er den der. Vi skal ud og have noget mere, guys. Vi skal lige ud og finde noget mere her. Så giver vi altså lige gas på det her for at få lavet noget ordentligt. Fordi vi kan lige så godt få noget ordentligt brændsel op at køre her. Så det hele det bare spiller. Stille og roligt her. Åh, vi skal bruge wood. Er det det? Okay, hvordan fanden får jeg fat i noget wood her? Er det her? Pick up leaves. Prøver vi lige her. Har vi så noget wood? Hvordan er det jeg får fat i wood? Det kan jeg da slet ikke huske her. Er det bare mig, der er helt væk, eller hvad? Jeg tror det. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan jeg har fået fat i wood. That's kind of crazy. Det er lidt mystisk. Vi lægger lige det her ind. Sådan der, så har vi det her biomass her. Det lægger vi altså også ind. Så har vi det liggende. Vi har også det der mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til lige nu. Flower. Ja, ind med det også. Og det der biomass ting, der smider vi så bare ind her. Døber vi lige indenfor. Jeg tror, man får det der... man må da få det der wood fra de her træer her. Eller er det de... det er de der træer, der er helt, helt tomme. Jeg tror nok, vi har nogen herovre. Ja, se, der står nogen her. Jeg tror, det er dem her, vi får fra træer af. Det giver vi lige gas på. Vi tester lige her hurtigt. Pick up wood. Ja, det er her. Let's go, man. Får vi lige samlet en masse af det her, så vi kan få noget ordentligt biomasse op at køre. Noget ordentligt brændstof. Sådan der. Sådan, så har vi lækker brændstof klar. Det får vi lige fikset her. Og så kan vi jo lige smide det ind i stedet for. Vi hopper lige ind her. Sådan. Sådan der, så har vi en masse plads her. Så har vi bare lækker brændstof, der bare står her. Det er jo mega fantastisk. Dem smider vi lige sammen der, sådan der. Og resten af træet ryger lige ind her.
og så bytter vi at være så lige ud for at se, hvordan og hvorledes, hvordan det her det spiller i forhold til det andet her. Sådan der. Skulle meget gerne starte op igen her. Gør den også. Kører strøm der. Kører strøm der. Og herovre, der har vi alle vores lækre plader, der bare bliver spyttet ud i produktionen der. Very nice, very nice, very nice, very nice. Skal vi se, input and output for conveyor belts. Very nice, det har vi. Yes, hvad mangler vi mere? Det har vi også. Hvis vi lige kigger her. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde et eller andet noget storage, en eller anden art, vi kunne bygge op, men det ser ikke sådan ud, vi kan lige nu. Hvad får vi i næste upgrade? Vi har en storage container. Okay, vi skal have opgraderet nu her, guys. Vi skal have opgraderet nu, så vi kan få noget storage op at køre her. Vi får også noget miner her. Det skal vi altså også lige have styr på. Lad os se. Contains 24 slot storage. Large amount of items. Has input and output. Yes. Super nice. Det skal vi lige op at køre her, guys. Vi skal have lavet noget kobberrør. Vi har masser af plader. Det er vi i gang med at lave her. Så lad os lige se, hvor meget har vi af de her plader kørende her. Vi skal lige have lavet nogle flere, kan jeg se. Så vi kan få opgraderet det. Så der skal vi lige over her og hente noget mere af det her lækre, lækre jern. Og så får vi lige smidt det ind i produktionen her, så den kan lave nogle flere af de her lækre jernplader til os nemlig. There we go. Så burde den køre stille og roligt. Ja, det gør den også. Og så skal vi simpelthen... Så gør vi det, og så smider vi vores lille lager. Det smider vi herover. Jeg ved godt lige nu, at jo længere hen vi kommer, jo større bliver de her produktioner. Det er sådan lidt a la Factorio. Men lige nu, der er det altså vigtigt, at vi bare lige har det lige i nærområdet. Og så kan vi sgu altid på et senere tidspunkt, der kan vi sgu bygge en kæmpemæssig base herude i det her område, tænker jeg. Fordi det her område herude, det er forholdsvis rimelig flat. Så der burde være plads til, at vi ligesom kan brede os lidt mere ud. Men lige nu, der er det her vores startbase, så at sige. Så det er det, vi skal have givet gas på indtil videre. Det vi vil have lavet, det skal vi også have lavet. Vi skal have lavet nogle af dem her. Så der skal vi lige overhente nogle flere af de her ores her, så vi kan få lavet nogle rør. Og der tænker jeg bare, at dem hapser vi bare og laver manuelt. Så vi har styr på det. Det er herinde, sådan der. Og skal vi se, vi skal lige have lavet nogle af dem her. Så får vi altså lige lavet nogle kabler, vi skulle bruge. Var det det? Det kan jeg sgu ikke huske. Var det kabler, vi skulle bruge? Det er sådan lidt forvirrende her. Det var rør. Det var rør, vi skulle bruge. Det var dem. Sådan der. Får vi lige lavet sådan nogle der. Og så har vi muligheden for... Og vi skal bruge nogle flere, kan jeg se. Jamen altså. Det er ubehageligt. Der. Var det nok det her? Det kan jeg ikke huske. Det er det der med at huske, hvor mange vi har af hver ting her, ikke? Ej, selvfølgelig er det ikke nok. Vi skal lige have lavet lidt flere. Og den der. Og var det 66, vi havde? Hvordan vi laver sgu lige... Vi laver 10, så har vi lidt. Så har vi lidt at give af, du ved. Så kan vi det hele. Oh, yes. Og vi skal bruge egen plads, det er ved at blive lavet. Så er det bare kablerne der. Dem her, vi skal have. De skal bruge noget copperwire. Det er dem der. Så får vi lige fyret dem op. Så laver vi dem. Så tror jeg faktisk, vi kan upgrade vores base inden gang her, guys. Det er mega fedt, hvis vi kan det. Har vi så det hele? Ja, vi mangler bare lige pladerne herovre. Dem løber vi lige over og henter. Sådan, mand. Så er der eddermame styr på det pisse her. Nice and easy. Som man siger. Så kan vi upgrade det. Det er fantastisk det her, mand. Eller hvad? Kunne vi? Vi mangler en plade. Oh god, mand. Sådan. Og den der. Lad os give gas på det her. Skal vi se, har vi det hele nu? Nej, det har vi ikke. Vi mangler også en. Et kabel, altså hvad skal der ske? Et kabel skal vi bruge af det her. Sådan. Åh, så burde vi... Så, nu. Nu kan vi, guys. Vi kan upgrade det her. Åh, god, det var ikke den der, vi skulle have.
Sådan der, ind med det. Og så skal vi have vores rør her. Vi skal have vores concrete, og vi skal have vores kabler. Let's go. Sådan, mand. Hvad har vi så fået her? New buildings? Noget player upgrade? Congratulations. You have unlocked hub feature, additional biomass generator. Åh, vi har new to biomass nu, mand. Which can be found in the build menu. Yes, vi har to nu, guys. Hub upgrade, molecular analysis. Er der så nogen, der ved, om de kører på samme her, eller hvad? I have been asked to not interfere with this last objective. Good luck. Kører de så på samme output her? Så vi får strøm på den der? Det er faktisk et godt spørgsmål. Biomassen, den kører bare derudad. Det er fantastisk. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, om det kører på det. Om det kører over samme ledningsnetværk, det ved jeg selvfølgelig ikke, men det kan vi jo finde ud af. Nu har vi i hvert fald en mulighed for det, for at få det på plads. Og så har vi så vores storage. Der skal bruge 5 plader og 5 rør. Super nice. Vi tjekker lige her, hvor meget den får lavet. Der var sgu lige 10 plader inde. Der var nice. Var nice. Og jeg tror faktisk, at vi har nogle rør liggende her. Vi har et rør. Okay, det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Vi skal lige have lavet noget mere. Vi skal lige have lavet noget mere, guys. Vi skal lige have lavet noget mere her. Så hapser vi lige den der. Sådan. Og så får vi altså lige lavet lidt af de der rør der. Sådan. Det var 5, så vidt jeg husker. Vi laver lige dem alle sammen her. Sådan der. Okay. Okay, guys. Så burde vi kunne bygge den her. Det kan vi ikke. Vi mangler stadig. Hvorfor er det, jeg læser det som 5? Hvorfor er det... Nej, hvor var jeg? Sådan der. Hvorfor er det, jeg læser det? Okay, det skal bruge 10. Jeg ved ikke, hvorfor jeg læste det som 5. Det gav ikke rigtig nogen mening her. Men lad os lige lave 5 mere, sådan der. Og så gør vi det, at vi lægger vores... vores storage, det lægger vi hernede, så det bare kører ind automatisk i vores lille storage unit, vi nu har fået bygget her. Den smider vi op her. Nu skal jeg lige se, nu skal vi lige lidt tilbage her, så vi nogenlunde står nogenlunde præcist. There we go, man. Så har vi en storage unit, guys. Var det lækkert. Og det var den der, vi skulle have. Kan vi køre den herover? Kan vi godt, men der er ikke plads. Det er noget rigtig møg, det der. Alright. Hvordan er det, vi får pillet den her ned her? Hvordan er det nu, vi gør det? Åh, hvordan er det, vi piller den her ned, guys? Jeg kan ikke huske det. Hvordan er det, vi flytter den? Det er der Q, eller nej, det er F, undskyld. Vi skal lige have rykket den. Det var det, vi skulle, nemlig. Den stod lidt dumt. Så vi stiller den der. Kan den så nu? Kan det lade sig gøre? Ja! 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 Sådan der. Så har vi storage unit her, mand. Så skal vi bare lige have noget strøm på svinet der. Og der tænker jeg, at vi får lavet lidt power. Jeg ved faktisk ikke, skal den bruge strøm, den her? Det burde den egentlig ikke. Det kan vi lige teste. Vi skal lige have noget mere jern her, guys. Vi tester, og så får vi lige sat noget jern i produktion her. Det får vi lige smidt på. Fordi så burde den burde jo bare smide det ind, tænker jeg. Den skal vel ikke som sådan have noget strøm. Dem smider vi ind der, og så kører det ud her, forhåbentlig. Så kommer det der, så burde det poppe ud her med nogle jernplader. Vi tester ikke, guys, og prøver. Fordi jeg kan heller ikke rigtig se noget strøm output her. Altså, ja. Hold kæft, mand, hvor er det lækkert. Det er super lækkert, det her, guys. Men jeg vil sige tak, fordi I gad at kigge med. Vi fik opgraderet basen, vi fik gjort det hele.
Og hvor langt nåede vi egentlig her? Vi nåede faktisk et godt stykke hen ad vejen her med hensyn til upgrade her. Vi mangler upgrade 5 her. For at komme i ud af tier 0 her. Vi får også noget biomass burner og alt det der i næste afsnit, tænker jeg, at det er noget, vi kigger på der. Men i hvert fald, kig med i næste omgang. Mit navn er DDG. Jeg vil sige tak, fordi du gad at kigge med. Jeg håber, du har nyt afsnittet, og vi ses meget snart. Hej hej.